filmsmøret. Der skal måske lige lidt mere i, Anton. Jeg skal ikke mere i for helvede. Jo, der skal vi. Ej, det er fint. Nej. Det er okay. Stop. Anton, Det var 3, det flyder. Hvad spiller først? det var metal. Det gør metallet. Det er ikke nede endnu. Kom så. Metallet smelter først. Det ved vi godt. Okay. Det bliver hurtigt strøm. Hvad så med den der træske? Og så smelter plastik og træet til sidst. Prøv at se. Altså, pas på, ikke? Ja, det kan godt springe. Jamen, det kan holde 200 grader. Ja, nej, fordi der springer den. Jamen, det er jo også under 100 grader. Den er ikke færdig nu. Nej, sådan har jeg det også. Der er mutters alene og... Den er en spændende. Altså, man kan jo se, den der, den smelter noget hurtigt, ikke? Ja. Ja, det er fordi det er metal, ikke? Og så er det noget meget. Den der, det er... Vi lægger lige lidt mere på... på metallen. Holy shit, den er varm. Fokuser. Kæft, det er lortefokus, det her. Pisse lige meget. Ja, der er smør. Ja. Det er halvt smør. Og så er det den der er nummer 2, og den der er nummer 3. Så 3 er helt klart det dårligste. 3 ligger heller ikke nede i vandet. Jo, den gør. Sådan der. Men det er fordi, det er 3. Og så måske også lidt, Sådan der. fordi Ja, den den er ligger alt for der. langt ude. Giv slip. Ja, jeg holder den. Den er også alt for langt ude for helvede, mand. Og nu sker der noget med... Ja. Så det ved jeg ikke. Kig på den anden, Frederik. Kig på den anden. Her, jeg holder den. Det bliver sort-hvid, det er godt. You guys are Hvad? Sådan der. fuck and Du skal lade være med. Kan du lige vente lidt? De virker ikke. Egentlig gå væk. Jo, vi skal se hvilken en der smelter først. Den er pænt varm, den er metal af den. Au, jo, med. Prøv at mærke hernede. Hvem er den her? Den er også. nu må du gerne på vækstpladsen. Jeg har ikke lyst. Egentlig, den er nu værd. Gå nu væk. Gå nu væk. Jeg tror, hvis Jeg tror, vi er enige om, det er... Metal, den falder nu. Den falder nu. Ja, det er metal, der er bedst. Ja, men Ikke stop. Vi skal lige se, når den falder. Der faldt den. Der faldt den.